Se, vi har ikke for meget olie på, vi har lidt. Det er nok kun til 855 km. Jeg tror, 775. det plejer at gå stærkt nu, når han mister en. Det plejer at gå stærkt. Når den kommer derned. Ja, næste gang så begynder han sgu nok at lyse. Det plejer at gå fandme, hvad de gør ved vejen. Det blev af i dag. Jamen, de der var inde. Hvad så det, de har slæbt med der? Træ? Nej. Nej, det er saftsus. Det er da en rigtig grejder, de har jo kører med. Ja, det er ikke ret længe siden, det er dernede. Nej, det er i dag. Det er her for det er nylig. garanteret, for det er i dag, de kørt med den. Det er her for nylig. Det er i dag. Tror jeg. Hvor fanden holder den hen? Han er kørt, hvad er det, vestpå? Den vej på. Så Nej, han er kommet den vej der. Op igennem her også lige i baller. Nej. Det har han da, det kan du da se der. Ja, den vej han skulle også kørt. Ja, der kom han nok frem, det kan man da se på slavespor, hvis man er rigtig dygtig. Ja. Her har han kørt bagved. Ja, se det, så har han lige været væk Det kørt på en sten der. Det er ikke ret lang tid siden. Nej. Hvad? Det der i midten, han skulle lige have den 2 mere på den store her. Ja, men det gør bilerne. Det er bare dem, der kommer med skørt, og de skal nok ordne det. Så er det ved med at køre. My tracks after stand I all 31,76 kilometer per 1 time 9 minutter 29 sekunder ved 27,4 kilometer i timen. Den der til bremsen, den der ligger der. Ja. Kan du se den meterstykke der? Jo, det var fint. Og så et stykke til. Kæft, man, der røg branden fandme til en hel uge, jo. Hvad? Der er kast til ham nede på Lærkenfeldt. Prøv lige at sige, det er en, der ligger der. Ja, det er også fornøjeligt, det er blevet hammer Det her. var det, jeg skulle have med hjem, den ligger der. Jeg tøs, det er lidt synd, men sådan er jo alt det her med det træ. Prøv at se, der er måske nogle af de træer, der er lige ved at være lige så gamle som vi andre røvhuller. Ja, og så er lige Nu pinde. ligger de bare der. Ja, og så er lige pinde, der ligger der, ikke? Ja, skimen, det er skræmmende. Men den kan jeg jo lige tage den helt ned til råden. Ja, det er så en halv meter mere. Tag den til råden. Nu skal vi også være ordentligt. Bare kom frem, du. Det slår mig bare lige. Det udtryk der. Det går også ned, det her. Byen. Det er også derfor, jeg sagde med købmandsbutikken, jeg mærker, den er lukket nu. Men de har skolen endnu. Lige nok. Og børnehave, og det er altså bare meget at sige. Ja. Når først de lukker det, så er byen dødstømt. Hvor varmt er der udenfor? Det er kraftigt. 6-7 grader. Det er Fryser 9 du? grader, mand. Ja, fryser du? Ja, så kan jeg fandme godt tro, at jeg har varmt. Når du har varmt. Ja, jeg skal ikke åbne mere. Jeg tror, du sad frøs. Nej, fandme, jeg fryser ikke, mand. Jeg svæger. Jeg siger, jeg har varmt. Det er stress. Nej. Det kan godt. Tror det er stress? Nej, det kan sgu godt være alligevel. Ja. Men det er stadigvæk lidt diset. Skamligt nok. Nej, jeg har ryddet op, og jeg har vasket næsten lige før jeg har vasket gulv, og jeg fandme, jeg har gjort det hele. Jeg har godt nok filmet mange gange der. Ja. Og det kunne Kim, han fatter ikke, han tror jeg. Nej. Kan jeg passe med en røst på sin hånd? Ja. Nå, der var det. Nå, det var nok mig. Jeg skulle lige sige. Det lå det en af dem der, vi som de har snakket om, vi skal have savet benen nå, det ved. Ja, det var gået ned. Men den lå ned, men jeg tror, det var med vilje. Det så ud til, det var med vilje siden. Det var væltet, storm. Valen, Jeg ved, mange gange har filmet herude over. hvad med valen der? Det er bare mange gange. Valen. Der er der en val. My tracks after stand I all 44,98 kilometer per 1 time 46 minutter 53 sekunder ved 25,2 kilometer i timen. Hvad hedder det? En valros, eller hvad kalder det? Ja, eller starus. Sæl. Sælfanger. Ja, en sæl. Om min sæl og i min sæl. Det er nok en sæl. Hvad skal om min sæl og i min sæl? Det var min sæl selv bestemmer, kan jeg huske, der blev sagt i gamle dage. En sæl. Ja. Til rigtig gode priser. Toys R Us, verdens største legetøjsbutik, er i rigtig
Og må ærligt indrømme mig en lille smule irriteret over ved snart at få den sol frem i dag. Det har de da lov. Men det er jo dem, der bestemmer, som man siger. Gæt, hvor vi er. Du får kun 25 forsøg.